Velkommen til en ny Minecraft video I dag der skal vi se nærmere på part 2 af den nye Caves and Cliffs Minecraft update Det allerførste snapshot er kommet ud Og der er altså en masse spændende ting vi skal se nærmere på Det er blandt andet de nye biomes De nye kæmpe store bjerge Og så ikke mindst de nye grotter og hvordan de genererer Og det ligner mildestalt overhovedet ikke noget for det Minecraft vi normalt kender Og jeg er helt spændt som et barn før juleaften. På, hvad det er, den her verden har tilbydet mig. Allerede bag mig, ikke? ser det helt hjernet ud deroppe. Vi har både sne, og vi har jungle. Men inden vi lige kommer deroppe, så skal vi næsten lige have de helt basale tools her. For vi spinder altså på hard. Så der er godt ting, der kan komme og stå med hjælp. Prøv lige at se det her. Men har vi allerede en grotte her? Så for en lille bitte revne i jorden, ikke? der kommer vi altså... Åh, oh, det ender med at drukne. Det ender med at drukne. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Hjælp. <laughs> hjælp. Red mig. Please. Please. Jord. Gå nu væk. Af oh, jord er du kommet Af skal du Hjælp Åh oh my god Jeg er ude Se det kunne godt være gået bedre det Det, <laughs> det kunne da så godt Så noter til mig selv Ikke bare storm ned og mine Det er Møg hammerne farligt nu Fordi der bare er vand over det hele Spørgsmålet er om vi overhovedet kan komme op herfra skal vi prøver så om vi kan finde ud Det er farligt Men jeg tror på mig Oh god jeg svømmer igennem sådan en lille bitte hul her Før jeg gør ikke det jeg kan ikke finde ud. Jeg kan ikke finde ud. Panik! Uh, <gøh> øh, jeg drukner igen. Nej. Jo, det er her, jeg kom fra. Nej. Se, det var den første død, ikke? Så har vi den ud af verden. Så behøver vi aldrig nogensinde bekymre os om det. Første gang, jeg er død i noget, der ligner Minecraft 1.18. Det er så lige 5 sekunder efter, at vi er af verden. Men vi fik det, vi kom efter, ikke? Fordi nu har jeg tusind, jeg kan overleve. Og så kan vi tage noget cave her bagefter. Oh my god, det her, det giver mig flashback tilbage til Pondus-tiderne, der, der hvor vi spillede Amplified. Jeg tror næsten, det bliver noget eller lignende at spille det, fordi der er kæmpe høje bjerge her. Det her ser til gengæld en rimelig flat ud, ikke? Men det er vist noget med, at de har ændret den måde, at verden den genererer på. Så hvis vi kigger her nu, ikke? Nu står jeg oppe på sådan en rimelig høj bjerg. Men hvis jeg åbner F3 her og kigger under biomet, så står der stadig bare forest. Der står ikke forest og mountain. Og det er fordi, de har... Uh, vi har faktisk også øh, uh... bambus ting. Jeg kan være, vi kan finde pandager. Men det er fordi, at de har ændret måden, der det genererer på. Så nu, i stedet for, at det genererer i forskellige biomes, så vi har et Birch, og et Burst Mountain, og et Burst øh, Forest Mountain, og hvad det end hedder, alt sammen. Jamen, øh, så har vi nu to forskellige ting. Der er et, der er biomes, som der, vi kigger på her, at vi er i en forest lige nu. Og så to, så er der, hvordan verden den genererer. Så verden den kommer til at generere 100% uagtet af, hvilke biomes der er. Og så bliver biomes der først bagefter plasteret ind på det, hvis det giver mening. Så der kommer altså til at være nogle ret øh, fine skillelinjer mellem de forskellige biomes. Og jeg tror ikke, de har lavet det sådan, at der ligesom nu er, alt øh, det sådan, at alle øh, tempererede biomes er sådan nogle af ved siden af hinanden. Så du kan ikke finde, eller du kan stort set ikke finde ørken ved siden af, af et snelandskab og så videre. Men her der har vi altså en jungle, som er en rimelig varm biome, lige ved siden af sne. Eller der står godt nok, at jeg er i mountains lige nu. Så det er måske ikke kun sne, det er nok bare fordi, jeg er så højt oppe, at der er sne på bjergene. Au, Au. Au. Det er umuligt at komme nogen steder hen, uden at Så Vi skal have en <laughs> vand. Uh, prøv lige at se her. Der har vi altså sådan et træ her, som bare er spawnet helt naturligt. Så i stedet for at det er, man skal finde noget mus, og så skal man finde en sapling, og så skal man spawne den. Men så får vi den bare herfra. Se, det er lidt fedt. Oh my god, en sø. Som er noget ved eller også, eller hvad? det ender med at droner igen. Man ved det bare. <laughs> jeg skal ikke være her ned. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Hvorfor er der der lapis hernede? What? Det er stort. Crafting table, please. Giv mig en dør. Åh, oh, jeg er reddet. Godt, vi skal lige have en masse døre i hvert fald. Det er helt sikkert. Men er det bare mig, der sætter det her er ikke også meget mærkeligt ud? Den her år. Det ligner der ikke helt normalt kulde der, synes jeg. Det kan selvfølgelig også være, at jeg er bare blevet helt vanvittig. Men er vi ikke enige om, at det der ikke ligner noget fra spillet af, som det ser ud nu? det jeg kommer ingen sted hen. Kan jeg ikke lige finde en grotte uden vand? What? På det dyr, hvor stort det er. Og alt det her nede er bare fyldt op med vand, tror jeg. Så vi har en kæmpe stor gruppe kul derhenne. Det er måske svært at se fald, fordi det er lidt mørkt. Og der er ikke nogen måde, jeg kan lyse op på, fordi der er ikke noget op til fejl så jeg kan da ikke zoome endnu. Men der, det er lige der kommer noget lys derhen fra. Når det er måske det der glow der er i, i, loftet. Ah, okay, okay. Ja, det er meget fedt, det spawner, fordi ellers så vil der være virkelig, virkelig mørkt herinde. Men der ser se, om vi ikke lige kan finde en grotte med noget luft i det vil altså ikke What, der er også hernede Okay, så det kan man også finde Og vi har jern Men sanden om vi har et stykke jern I hele den her kæmpe grotte Var der lige et lille bitte stykke jern Okay, der er med hernede Så jeg siger, det er meget nære i Lad os lige få smeltet det med det samme Bare lige sådan, så vi har en iron pickaxe Hvis nu, der vi finder diamonds Jeg har ikke nogen idé om, hvor det er Vi finder diamonds, hvor langt ned, der vi skal Lige pt er vi på dag 17 Men det er til gengæld ikke de helt normale dag vi har herinde. Fordi lige om lidt, så kommer der til at ske noget spændende, hvis der er den her grotte, den fortsætter længere ned. Axel de kommer altså til at få en fest i den her update. <laughs> så meget vand. Og Close Squid kommer også til at hygge sig rigtig meget. Og så vi har både Lapis, og vi har Redstone helt hernede. Så må også, at der er mulighed for, at vi kan finde Diamonds. Så er det trans, at jeg hver andre sekund skal placere en dør, fordi jeg er ved at drukne. du bedste miner, det ville altså se anderledes ud, hvis det var det her, der var vi rendt rundt i, ikke? Så gå og et dykker. Og nu kan se, nu kommer vi ned til det lag her hvor der vi har den her hårde deep her hernede, ikke? Og det er faktisk ikke ligesom det normale Minecraft, hvor det er, at det bare sådan spawner lidt tilfældigt. Det her, det spawner nede omkring lag 0, du. Så I kan se, at vi er på minus 4. Den går i minus. Det er helt mystisk. Hvis der du i minus i det normale Minecraft lige på nuværende tidspunkt, ikke? Så er det, fordi du er på vej ned igennem Void. Og så har du en rigtig, rigtig dårlig dag. Fordi så er du ved at miste alle dine items. Det er, som er blevet erklæret skyldig ind på Pondus. Og bare blive sendt ned til sin død. Ikke særlig rart, vel? Men herinde, der er det altså et godt tegn. Fordi der går den altså hele vejen ned til minus 64. Det føles altså som en meget mystisk måde version af Minecraft, man sidder og spiller. Når det ser sådan ned. Oh, der er, der er faktisk noget luft. Jeg kan trække vejret. Jeg lever. Ikke mere bare svømme rundt. Men det ser meget ud som om det er nat lige nu, så jeg har faktisk ikke lyst til at komme op. Så vi bliver lige til en svømmetur mere. Vi skal til gengæld også huske på, at det selvfølgelig bare er sådan en, øh experimental version. Så det, de eksperimenterer bare lidt med, med forskellige, De tester, okay, hvad synes folk egentlig de om det? Og så er der jo rimelig lang tid til, at de rent faktisk kommer til at udgive det. Så de kan jo lave rigtig mange ændringer indtil da. Men jeg ved, der er andre former for godt, og jeg kunne godt at tænke mig at finde noget andet, hvor der ikke er nede i vand. Fordi det vil bare være lækkert. Ni, der har vi det jo. Det første glow squid. Endelig noget til at vise mig vejen. Vis mig vejen til diamondsne. Er det mod højre eller venstre? Åh, oh, vi har sådan en hernede. Åh, oh, jeg drukner. Uh, så det er igen. Er der en vej op? Åh, oh, der er også noget, uh, der er noget mere møst der, der man kan få. Men der er igen sådan en kæmpe stor sø lige nede. Og så er der rent faktisk, jeg kan se nogle træer sådan noget deroppe. Og denne her vej, der har vi... Uh, hvis man lige står på spidsen, så kan man kigge ud igennem. Der har vi altså mere napis, så det spawner ret langt oppe, fordi vi er tæt på overfladen. Jeg har også noget jern. Og så har vi altså bare den her kæmpe, kæmpe, kæmpe store grotte, jeg tror til gengæld, at man kan få lavet nogle kæmpe fede baser under jorden. Måske lige her, fordi der er så meget vand, vel? Så skal, så skal man også have nogle øh, uh, conduit eller sådan noget, så man kan trække vejret. Men rent generelt, hvis der, man finder sådan en her uh, mine, hvor at der i stedet for vand, så bare luft. Og så lige få lyst det op, sådan, så der ikke sporer en masse ting. Så vil det være uh, et rimelig fedt sted at bygge nogle ting. Uh, jeg er i live. Jeg er oppe. Jeg er ude. Hvor det er det vigtigt altså Nu gælder det bare om at finde en mad Fordi jeg har stort set brugt alt på at være, <laughs> ved at drukne Og skulle spise være drukne Spise noget mere Men det stopper nu Fordi mit held er vendt Prøv lige se der Hvad der vi har i sigte en landsby Hvad så boys Hygger vi hernede Uff uh, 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 uh. Du vil gerne klæde mig på Kan jeg se det her Det var som, Men det er også lidt dyrt oh, Jeg har næsten rød uh, Ham med han også Men er det ren letterworkers Der er godt nok nogen der skal bruge noget tøj I den by her <laughs> Det er sådan en ren modby var Milano, jeg var kommet til her. Oh, men sandt, når vi kan med at lede hen. Og vi har faktisk... Der giver! Jeg ikke købe det er på en gang købt, jeg kan bare komme og stjæle det. Oh my god. De var lige ved at skabe mig, De troede lige, de bare kunne suge penge ud af mig. Men ved du hvad, når jeg bare kan komme og få det gratis. Lad os også lige få lavet en hove. Så kan vi nemlig lige få lidt mere mad. Mange tak for gæstfriheden. Jeg vælger ikke at dræbe jeres Iron den her gang. Fordi jeg har faktisk... Vent, jeg har ikke noget jern. Jeg troede, jeg havde mindet mere jern, det jeg Åh, oh, jeg har jern. Det ligger der. Jeg, ved ikke. jeg kigger stadig efter det i overformat. Nej, der er mere vand. Stop med vandet. Hold nu inde. Ej, hvor skal vi bruge mange svampe, altså, for at vi får alt det vand her væk. Der vil jeg ikke ned. Jeg vil finde grot uden vand. Det må være mit mål lige nu. Uh, eller også det der målet. Hvad? En woodland mansion? Oh my god, de plejer at være sygt sjældne. Det er de sikkert stadig. Jeg er bare heldig. Jeg spurgte lige ved sådan en jungle. Jeg finder sådan et woodland mansion. Ja, yeah, det er det spændende. Jeg kunne sikkert godt tænke mig at se det nye biome, det der isbiome der, ikke? Ej, der er mere vand. Nu stopper det. Simpelthen. Kan vi få noget andet end water ravines? Det kan godt være, at man skal grave længere ned, måske. Så kan det være, at man kommer forbi alt vandet. Men allerførst... Åh. Oh. Okay, jeg har landet i vandet, det har været fint. Så skal vi lige her ikke? Kom her. Ah, der er to. Panik. Så kom. Dernede med jer. Vent. På mit hemmelige våben. Ah. Aha! Nej! Nu <laughs> løber den over. Okay, jeg skal sætte den på den anden blok. Uh, Emeralds til Sådan her, er stod det, ikke? Så, hopla! Haha! <laughs> det ender med, at jeg falder ned til mere <laughs> Og så står der bare 60 af dem her, og bare venter på mig nede i vandet. Men hvis vi nu er smart ikke, så sætter vi os altså lige et spawn point her. Bare lige hvis det er, at det går helt galt. Jeg er ret sikker på, at alle de her kister her i toppen. Så dem er der ikke nogen grund til at kige, Men den kiste, der står nede for enden herinde. Den jeg tror jeg ikke engang, at der er noget i. Nu skal vi se. Der er ikke nogen <skrøk> creeper deroppe. Det var der. Oh my. Der var to, Holy shit, Sheriff. En diamond hoe. Oh! Big upgrade. Let's go. Og brød. Og en music disk. Den skal vi næsten med. Hvis der vi finder en diamant, så kan vi danse. Det så kan jeg høre uendelig mange monstre. <laughs> De er i fængsel. <laughs> Ved du hvad? Har du været en slem, slem zombie derinde, hva'? Åh, oh, der er også blevet nat. Vi kan faktisk lige sove vi kunne også godt fortsætte med at udforske hele det her Woodland men så får vi ikke set resten af verden, vel? Så der er faktisk en rimelig hurtig måde, at man kan komme af med dem her på. Aha! Og med frygt for at ødelægge hele mit spil nu, ikke? Fordi FSN er den er lidt mystisk i forvejen, når det er, at de bare har gjort verden så meget både lavere og højere. Så bliver noget af det eneste, der står tilbage, nemlig. Når der er, at vi lige får sat godt gang i det her. Det bliver alle kisterne. oh, der er en der. oh, nej! Gå nu væk! Hvad er der er sådan en zombie! Lad mig være i fred! Åh! Oh. Ah. Ah, jeg ved ikke, hvorfor jeg tilbage i ildebranden. Det er dumt. Lad mig komme ud. Åh, oh, jeg er ude. Ah, de er efter mig. Jeg har bare ren slideshow, når jeg kigger den der vej. What? Det spreder så hurtigt. Åh, oh, han er stadig med. Bagligt, jeg har en løsning. Hur. Aha. Velkommen til min PowerPoint-præsentation. I dag skal vi spille Minecraft. <laughs> den kan jeg under kigge på den der Det kan godt blive vildere Så, det kunne det så ikke blive vildere We didn't start the fire oh, nej Romy og Julie derop De er lige om lidt, en Så lyder de altså en sørgelig skæbne Hvor mange står der inde hernede? Der er man to oh, der er en til det en level, der En evoker, du Han skal ikke få på mig En magiker Det har vi ikke behov for det er til gengæld ligesom om, at jeg ikke rigtig har fået øje på nogen nye kister. Så jeg tror måske ikke, det er det værd. <laughs> det er selvfølgelig lidt uheldigt, ikke? Åh oh, nej, han brænder op. Åh oh my god, de brænder begge to. Åh oh, nej, der døde den ene. Åh, oh, der døde den anden. Oh my god, this is so sad. Hvad er det dog for et forfærdeligt menneske, der har sat ild til deres hjem? Han må findes! Og dræbes for disse voldelige gerninger, han har gjort mod Minecraft lokalbefolkning herinde. Fanden voldsomt. Ukræstligt menneske, der gør sådan noget. Pua, vand i en kiste. Der er ikke noget i, hvad? Game. Jo, vent, der er en kiste derop. Jeg tror altså, vi skal ud i noget hardcore parkour her. Og i den. Det var kæmpe meget det værd, ikke? Se nu der. Der er noget jern. Der er noget kul. Redstone. Og ikke brug for bones, så tager vi lige med, ikke? Bare lige, hvis der vi finder en hoonie. Det kunne da også meget hjul. Åh. Så står de altså dernede og lægger planer. Hvordan får vi hævn mod det der ondskabsfulde menneske, der har gjort det her ved mig? Åh, det gør de ikke! Det når de ikke! Han brænder! Og ham anden er bare gået ud af rummet, eller hvad? Men han er også død. Vi kan stadig konstatere, at der næsten ikke er noget loot inde i de her Woodland Mansions. Så ja, jeg ved stadig ikke, om der er nogen grund til overhovedet at være glad for at finde sådan et. Andet end det ser stort og episk ud. Men indvendigt ja, det er det dårligt. Elendigt. Må I hammer nu no, fedt. Det er det ser ret spændende ud, ikke? Jeg er ret sikker på, at det bare er Stone Beach, men fordi at verden nu genererer på den måde her, så er det en del mere sådan kopieret, end det plejer at være. Oh my god, vi er blevet yberskanet. Jeg troede lige, at jeg fandt en grotte her, for jeg så kun så det øverste her, og så er det bare fyldt med vand. Okay, ved du hvad? Hvis vi skal gøre på den måde, så... Så <tryk> svømmer vi ned og ser, om vi ikke lige kan finde en bedre grotte. Der må være noget uden vand hernede, ikke? Et eller andet sted. Nu tager vi, og så graver vi bare. Jeg kan høre en zombie. Det er et godt tegn. Oh my god, det er et kæmpe godt tegn oh my god, det er det dårligt tegn. Panik. Der skal lidt. Hjælp. Ned i vandet. Men på lige at dyrke, hvor stor den er godt egentlig ikke? Hvor meget den åbner sig op. Og så den bare fortsætter op. Det, er, det, er, det, det, er, det er kæmpe. Det, er, det er crazy. Hvor wow, er det fortsætter herud? Oh my god. Det ligner næsten sådan et... Uh, der er ret fast diamonds. Men det ligner næsten sådan et uh, CTM-map eller sådan et eller andet. Så der er nogen, der kan huske dem. Complete the monument, hedder de. Og så var det Det øh, det, de gik ud på. Der var faktisk flere forskellige versioner af det. Vi spillede også nogle, hvor det bare var sådan forskellige minigames. Men dem, jeg lige snakker om nu, det er, hvor at man kom ind i sådan et rum, og så var der bare oh, flere hundrede mobspawners. Altså monstre. Og så skulle man øh, kæmpe sig ind igennem dem, og få fjernet dem lidt efter lidt. Og man så var der nogle stationer og sådan noget, hvor man fik noget gear. Det er det her, det, det føles som, altså, <laughs> fordi der bare er så mange monstre. Der er altså ikke ellers så mange goodies, når man så lige får dem nakket, ikke? Men tre baby jeg ved det lad mig være i fred Jeg kunne ikke godt forestille mig at jeg kom til at mine med en night vision potion Når jeg engang kom ind i spillet Ikke bare sådan så folk kan kunne se noget hvad der skete Fordi det er altså en kende når der man retter rundt hernede Men lad os komme tilbage til Der var en diamond Hallo Jeg er blevet snydt, jeg er blevet skamet Der må være sket en fejltagelse ah, nej, der må være en mange fejltagelser. Nej, ah, nej, nej. Det havde jeg ikke fortjent. Jeg havde ikke gjort nogen ugerninger overhovedet i løbet af hele det der Jeg havde været en, en, en guttermand. Simpelthen, altså... ah, Det var tavligt gjort. Men ved du hvad, så lad os lige smutte en tur i uh, spektatormoding. Så kan vi nemlig lige kigge lidt rundt på hvad der ellers er herinde. Så det blev ikke lige et first try survival uh, Minecraft 1.18 gennemført, halløjsa. Men øh, det kan godt være, at vi lige kommer tilbage til det på et eller andet tidspunkt, og så prøver jeg igen. Måske eventuelt, når der er, hvis øh, de laver Snapchat med nogle ændringer. Det kunne endelig godt forestille mig, fordi det her med biomsene, med at der er sådan en mærkelig sådan skillelinje mellem dem, det synes jeg måske ikke er, øh, er, så pænt. Men lad os lige prøve at flyve under jorden, og så se, hvordan det rent faktisk ser ud, det her. Sådan der, så jeg har jeg også lige givet mig night vision, så det måske er lidt nemmere at se hernede i grotterne. Okay, så der er bare alt muligt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var så uheldig at finde alt det her hernede, når jeg bare skulle være gået herhen. Og så prøv at se, hvor frodigt og lækkert det her er. Det ligner næsten allerede, at der er nogen, der har bygget baser, ikke? Så der er sådan en kæmpe store moskotter også. Og med, med forskellige blomster. Oh, de her spawner naturlig nu. Dem her, man kan... Oh, men det skal vi næsten lige prøve. Hop. Og så... Upti. Smider jeg ned de her parkour lille pats her. Ej, det er altså det, det, bliver lækkert. Oh my god, hernede er der sådan en mineshaft, der er spawnet, eller hvad? Midt inde i en af de store grotter her. Så der er også i... Øh... der er både de her store vandsøer, men der er altså også kæmpe store lavasøer. Nu de her, de er måske ikke, er måske ikke så stor og mægtige, men vi kan nok godt finde nogen, der er lidt større. Det her rum, det tror jeg ellers er mit, øh, mit yndlings. Både det her med, med mos, og så også med de her store, store bjælker, der går op forskellige steder. Herhen har vi måske sådan et øh, eller laveplateau her. Prøv at se, hvor meget lava der her. En kæmpe lavasø. Hvis den er midt i din base, og du skal have fjernet lidt lave her, ikke? God tur, ser jeg bare. Så kan det godt være, at man får et par diamonds for alt besværet, men jeg er ikke sikker på, at det er besværet værd. <laughs> okay, der er lige flere diamonds godt nok. En lille trøstepræmie. Plaster på såret. Men what? Oh, det ser crazy ud, det her. Og så er vi ellers bare tilbage til vandhelvede, ikke? Jeg håber virkelig, at... Åh, oh, her ja, er der også kæmpe meget at leve. Jeg håber virkelig, at de, de sætter sætter ned, sådan, så der ikke er så meget vand i. Fordi vand i case, det synes jeg, det synes jeg er mega irriterende. Så fordi der er ikke nogen god måde at lyse det op på, når man går ned og miner. Så skal man næsten have en, have en, en potion vand. Jeg kan vide om der er dungeons egentlig Og hvor langt ned der er de spawner Jeg har ikke set nogen endnu Til gengæld så kan man ret godt mærke at verden den er så meget dybere nu ikke? Også på, på frames og sådan noget For I kan se den går hele vejen herned til lag 64 Og så er de faktisk også ændret på, øh, på height limit Sådan så den nu ikke går til 256 Men den nu går hele vejen op til Og vi skal bare fortsætte Så nu er vi forbi 256 og så hele vejen op til jeg mener det er 320 Yep Speed limit er 319 nu. Så nu kan man altså bare lave nogle kæmpe bygninger. Vi er ikke engang en i nærheden af at kunne se jorden heller. Når der man ikke har længere render distance. Jeg har render distance 16 chance på lige PC Der er altså for højt op der. Så der kan man, der kan man godt nok bygge nogle, nogle høje ting. Også nogle hemmelige ting helt oppe i luften, hvor folk ikke rigtig lige kan finde dem. Dripstone Caves. Se, det lyder fedt. Det fik vi ikke set før. Så de er simpelthen også hernede i de her kæmpe store grotter. What? <laughs> okay, det her det ligner bare slet ikke Minecraft jo. Sindssygt går at finde. Det kommer til at tage bare et helt inventory med fakler og fylde alt det her op. Lad os også lige tage ud og kigge på et stronghold her, ikke? Og I kan se, at der sporer noget under sådan et, øh, en mere. Det er faktisk egentlig rimelig fedt. Og en isbjørn med en var Hvor cute. Og ned under jorden er de her nede, og de virker ikke som om de er særlig langt ned under jorden. Så de er altså et godt stykke op over en kæmpe nice grotte her. Sindssygt fedt. <laughs> du behøver næsten ikke engang at bygge en base Du kan bare flytte ind i her. Og så bare lade som om, at du er terraform og alt det Og så bare lige det op og sådan noget. Så, er det, så er du mere eller er gut. Men strongholdet ser ud som om, at det er i nogenlunde stand. Ikke? Vi har været altså hvert portalen der herinde. Og... Oh. Ja... Yeah. Jeg tror ellers alt andet, det ser ikke ud som om det er Så det, det, tror jeg faktisk ikke er et stort problem. Men så det er det lige i den her verden. Oh! Vi har nogle mobspawner her. Okay, så de er der. De er der bare ikke lige her. Fordi <laughs> strongholdet er spawnet midt i dem. Uh. Hello. Lofty Peaks kan vi lige prøve at tage ud til os. Jeg tror måske, det er det, er det nye om hedder. Hvis ikke jeg tager meget fejl. Det her virker faktisk som et kæmpe stort bjerg, ikke? Så det her er heller ikke bare noget, der er lavet nu, det lidt. Eller en eller anden, Minecraft Painter, halløjsa. Det er simpelthen bare vanilla. Og her på toppen, der er vi på lag. Okay, det er faktisk ikke engang så højt, det her. Det er faktisk... Hvad, hvad er det for et om det er? Det er kun 164. Men det her, det er simpelthen en årsagen det der er, at de har lavet øh, high større, sådan at der, de kan få plads til dem af For de kan altså være meget højere, og der kan også være sådan is på toppen. Det kan godt være, det ikke er det, hedder. Jeg kan lige se listen over biomes, så det er eventuelt skulle have en anden navn. Men på lidt dyr, hvor det der, så, så kan man tydeligt se, at det her, det først er genereret fra, øh, fra en verden, og så bagefter er der plads til biomes på, fordi det ligner næsten, at det her burde være samme biome, alt det her nede, Men der er bare, så er der bare sådan random skillelinjer, så her har vi noget mesa, og her har vi så bare noget forest, og herhen der har vi sådan noget øh, plateau mesa, som jeg øh, knap nok er et plateauing, det fordi nu lige nu bare sådan en skov i mesa. Så har vi noget jungle, og vi har det der isbjerg herhen og sådan noget. Det Altså jeg kan meget godt lide den måde, at det ser smooth ud, sådan, så er der ikke de der hårde kanter mellem hver vej åh og det er så også fedt ud, ikke? Så har vi sådan en grotte hernede, godt nok med meget vand i, men jeg håber, de arbejder en lille bitte smule på det, fordi der virker som om, der er et eller andet, som skuer lidt i øjnene er det ikke bare sådan et biome det her? Er at det, er sådan en biome, der ikke lige går ned til den river her, og slutter sådan, så det hele af jungle, men er der så lige pludselig kommer noget forest midt på, og sådan inde i midten kunne der være et andet biome. Jeg tror bare, det gør det svært at finde et fedt sted at bygge. Eller så skal man måske bare spille med større biomes. Det kan man jo sætte det til i, vores World hvis den skulle være. Men så er, der, så, så, er der bare nogle biomes, som man, der er svært at finde sådan noget, hvis der man spiller på sådan en mapping. Så kan man være uheldig, at man skal 10.000 blokke væk for at finde en jungle eller sådan et eller andet. What a game. Jeg ville også lige ud se, hvordan er en Mushroom Island ser ud, ikke? Og så er det bare det her. Jeg <laughs> overvejer lige, hvis det var her, vi skulle bygge vores zoo. Der er bare ikke plads. Der kan vi lige være et lille sted til dem. Jeg har også en ocean monument herude. Og så er det altså bare cave for data noget. Det er ser dog lidt mere normalt ud, faktisk. Men det er måske, fordi det er under vandet, og der ikke er så meget plads til cavesne Så prøv at se, hvad er det her? Så er, der, så er der sådan en lille snibbio midt inde i et mesa og så kommer der forest og Ja, det håber jeg til gengæld de andre en lille spille på, fordi det er sådan noget mystifistisk stof det her. Men grotterne? ja, de får sådan en rimelig høj karakter, grotterne i hvert fald. Det, det tror jeg. Dem, jeg tror godt, jeg kan lide dem. Måske er de lidt for meget. Oh, her har vi også en, der rent faktisk er forbundet. Jeg ved det ikke helt. Hva, hva, hvad synes I? Hvad synes vi om uh, World Generation? Hvad synes vi om grotterne? Kan I lide det? Er I fans? Er det sådan at det skal være? Hvad skal der være ændringer og Har I nogle gode forslag? Jamen, så er det nok at i mig, så det til, så er det nok Mojang, hvis det er, de har et eller andet idé i bordet sted. Men jeg vil stadig gerne høre det, hvad det er, I har af forskellige ting og sager. Det skal vi lige prøve, for god ordens skyld, lige at sende netter hvis der er der nu nogen, der meget gerne vil se det ske. Og herinde har vi... Mm. et vildt, vildt dårligt <laughs> Er du sindssygt? Man skal langt væk, før der, overhovedet kommer noget som helst. Herude skal vi egentlig være tid til. Men lad se, det vigtige er jo egentlig bare, om vi har Øh, uh, på yep, 128. Så har vi loftet, og... Nede i bunden, vi går ikke i minus, vel? Nej, i hvert fald ikke nu. Jeg ved ikke, det kan jo godt være, at de kommer til at lave til det, at de lave det højere. Jeg kunne ikke forestille mig det. Men, ja. Yeah. Måske, måske ikke. Hvis det er, at de laver det højere, så bliver det så sværere at lave guldfarm og sådan noget på toppen. Fordi så kommer Bedrock jo nok til at være hele sådan toppen af verden. Ah, dog ikke. Så skal jeg lave det helt op til 100 eller 320. Mm, hvad mindre de selvfølgelig bare sætter bedhegn til noget andet end netter. Ej, det ved jeg ikke helt. Nå, men lad os også lige for god ordens skyld lige kigge på en portal. Og... Hit. Er der noget spændende herinde? Wait a minute! Hvordan? Hvis det var jeg rent faktisk at komme herinde, skulle vi nok drage den. Øh, det er jo nok ikke så svært, hvis det er, nogen tårn til at hele sig selv. Ha! Okay, så det havde været en lidt nemmere dragfejl end normalt. Jeg ved ikke, om øen er større, eller om den bare synes større, når at der ikke er de tårne her. Men det kan godt være, der kommer til at være nogle ændringer i end. Hvem ved? Ej, det, jeg tror dog ikke, det er noget, de er på tegnebrættet. Men øh, ja, det skal jeg ikke kunne sige. Anyway, jeg tror, det var, var det for den her øh, første Minecraft Snapshot i 1.18. Den fulde version kommer først ud til, åh, er det november eller december eller sådan et andet. Så de har god tid til at lave forskellige ændringer. Men øh, jeg tænkte bare, at jeg lige vil prøve det. Hvis der I gerne vil prøve det, så skal I hoppe ind på Minecrafts hjemmeside, og skal downloade det fra, Fordi at det er lidt en version, hvor der sker fejl, og at jeg ved ikke, om det kan crash spille eller lignende. Øh, I skal nok ikke joine jeres egne verdener med den her version. Det vil være, være, fjollet, fordi de kommer nok til at lave ændringer til det i fremtiden. Det kunne jeg så forestille mig. Og så virker der, som om det er en rimelig beefy version for computeren. Men øh, det kan I bare downloade fra, smide den ind i jeres versions mappe, og så kan I lave en ny installation med, øh, med den. Ja, Der er også en lille guide inde på deres hjemmeside Så det, det burde I godt kunne, kunne finde frem til hvis, øh, hvis det er noget I vil prøve For jer selv at flyve rundt ind i verden Og se, se nærmere på det selv Anyway Tak fordi du så med på den der video Hvis du godt kunne lide den må du meget gerne give den en like Og hvis du har nogen idéer til en eller andet spændende jeg skal spille på et eller andet tidspunkt Jamen så skriv det gerne i kommentarerne Og så ses vi bare igen på et andet tidspunkt Kan I have det rigtig godt indtil da Farvel